Jeg skal ikke klappe noget, eller hvad? Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der står jeg her med David Egebjerg. Og han har sagt ja til, at jeg må pimpe ham i dag. Ja. Jeg har fundet alle mulige senior-pimp-ting frem, som vi skal have klædt ham i, så han er klar til at spille på seniorfestivalen. Jamen, bring it on. Ja. Vi kan jo starte med vores seniorfestival-t-shirt. Den er fed. Og det her, det er en crew-t-shirt, så du er blevet crew, og du tager den på. Får den aldrig af mig igen. Du er jo også lidt crew. Du har i hvert fald spillet her mange gange. Det må man sige. Ja. Og jeg kommer gerne igen. Den fitter. Det er mega godt. Læg lige mærke til, at den sidder stramt på ærmerne. Jamen, skal vi give os kast med nogle snørbånd? Det synes jeg. Den bliver lidt langtrukken, tror jeg. Vi skal i hvert fald lige have sat nogle orange snørbånd i. Og der står hip hip orange på, fordi det råber vi jo rigtig meget. Ja, det har jeg hørt. Hvad betyder det? Eller hvad står det for? Eller er det bare et kampråb? Vi har jo nogle forskellige sådan, klasser i ja. FDF. Ja. Og den ældste klasse, inden man bliver leder, som er dem, der er de voksne, det er seniorer. Ja. Og når man er senior, så har man farven orange. Ah. Og så har der bare været en masse arrangementer, hvor der ligesom skulle pyntes op med orange, og så skulle man have et råb. Der Jamen, også var noget med orange. Det giver mening. Skal vi prøve den anden sko i stedet for? De har ikke været bundet op i lang tid, dem her. Jeg er sygt dårlig til at sætte snørbånd i. Det er jeg også sygt god til. Er du? Det ved jeg ikke. Jeg har bare bundet en knude, da jeg købte dem, og så har den ikke været bundet op siden. Ej, det kender jeg virkelig godt. Det er nemmere bare lige at jogge i. Ja. Sådan der. Prøv lige at se, hvor stærkt det går. Skal vi så lave street? Nu er jeg jo allerede bagud. Ja. Og nu er jeg jo konkurrencemenneske, så... Ej, det er også. Det er ikke så godt. Det er skidegod content, vi bare står og kigger ned i sko. Ja, det er ret fedt. Hvem tror I vinder? Jeg tror klart, det er mig. I kan skrive ned i kommentaren, hvem I tror, der vinder. Jeg synes, det er sødt, du tror på det. Ej, jeg er så langt bagud. Jeg har ikke engang pillet den her ud endnu. Prøv at se, om ikke det kan lade sig gøre. Jeg er rigtig dårlig til det her. Det er også fedt, det er jeres farve, synes jeg. Ja. Jeg har faktisk godt tænkt de andre gange, jeg har været over det der, man kunne genkende det orange, men jeg har lige tænkt over, sådan, hvad det egentlig betød. Nej, men altså, jeg tror også, altså, for os er det bare meget sådan logisk, at det er jo bare fordi, vi er orange. Ja, ja. Men når man kommer udefra, er det vildt underligt. Det er sådan, når man står og kigger ud over alle sammen, så kan man virkelig se det orange gå igen. Ja. Og det er bare sådan, det er fedt, synes jeg. Men vi havde også vi har jo landslejr. Ja. En gang der. Det var den ude i skoven der. Ja, ja, lige præcis, på sletten. Yes, det var også fedt. Og så havde vi Christian Fuglendorf ude. Ja. Og hver gang, der var nogen, der startede en hip hip orange, så råbte han hurra på scenen. Fordi han forstod ikke, at jo, det var hip hip. Så han troede bare, det var et eller andet joke? Hver gang, der var nogen, der hip hip, så råbte han hurra! Fedt. Det var ret nice. Så bagefter så forstod han egentlig, hvad det gik ud på? Det tror jeg ikke. Jeg kan da tage den på. Hvad vi har? Værsgo. Værsgo. Haha. Sådan der. Yeah. Så. Ej, det hvad ser så vi? Godt ud. Så tænker jeg lidt, du skal af med hatten. Ja. Fordi jeg har sådan en bøllehat her med. Røgvinder. Nå, det er jeres kanal. Det er vores kanal, ja. Fedt. Er det en, jeg må beholde? Det må du gerne. Fedt. Skal vi lave den dyre? Hvordan ser jeg ud med bøllehat? Som er lidt for lille. Det er mega godt. Det er jo godt, vi tog den store af dem med her. Er det den store? Ja. Så kommer det. Så spiller det jo sammen jo. Du begynder altså at ligne en af dem, der hopper rundt nede på pladsen. Jeg burde faktisk være den der ude i moshpitten og sådan ja. Noget. Jeg tænkte, om vi kunne lave den her til, måske lave den her til et armbånd. Jamen lad os gøre det. Så kan du ligesom få sådan en dulle på armen. Hvem har ikke altid drømt om en dut på armen? Ja, det er jo det. Så er der lidt klistermærker. Ja. Så tænker jeg bare, at vi skal have et af hver på. Jamen at fyre den af. Den råd, jeg sætter. Sådan. Så kan du købe din billet nu. Så køber jeg lige en billet til i aften. Ja. Ellers kan jeg ikke komme ind og spille. Nej, det er også skidt. Ja, det ville være dumt at køre over for det, ikke? Og det her, det er vores klistermærke. Det røgvinder var på den klistermærke. Og så er der det er sådan en VIP, så. Ja, og så er der en QR-kode på, så man kan scanne til vores kanal. Fedt. Kan vi se det her? Så. Så. Gå ind og følg. Endnu en total senior-ting her. Ja. Og det er seniorkursus. Ja, hvad? Altså, det er hvad?
Seniorkursus, det er en uge enten i efteråret eller i påsken, hvor man tager over og laver sådan nogle temagrupper eller grupper, der lærer dig nogle bestemte ting. Og så er det bare mega fedt, og der er mega meget fællesskab og god stemning. Det må man jo virkelig give, at I har fællesskabet. Det kan man jo mærke. Sætter vi lige der. Sådan. Og så har vi bare lige et skjold til sidst. Det er FDF-skjoldet. Ja. Det kan jeg kende. Jeg kan ikke finde ud af dem. Der skal du have været på kursus. Ja, jeg skal på klistermærkekursus. Ja, lige præcis. Skal vi sætte den derude? Ja, det synes jeg. Er det ikke også der, man selv? Ja, jeg tænker egentlig, det var outfittet. Kan vi lave sådan et eller andet fedt, hvor du sådan kører rundt om, så du kan se det hele? Pimpet færdig nu? Det gjorde jeg. Det ser mega godt ud. Du er totalt klar. Tak for det lækre gear her. Ja. Selv tak. Tak fordi vi måtte pimpe dig. Selvfølgelig må I det. Og tak fordi du vil være med i den her video. Tak fordi jeg må være her. Og hvis I kunne tænke jer at se en video med os, der prøver alle mulige aktiviteter på Seniorfestival, så kan I klikke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej.